Sigmund! Sanne, hun er min soulmate. Og jeg har ventet hele mit liv på at møde en som hende. Se skat, det her det er jo så et stort koncerthus. Og jeg har været herinde og synge nogle gange. Åh, hvor er det flot, ikke? Wow. Ej, det er da fantastisk. Første gang, jeg prøvede at stå på scenen, tror jeg, var 12 år. Ej, det er altså også tidligt. Fra jeg var 15, har jeg jo levet af at spille musik. Mm, det er jo det samme, jeg drømmer om. Mm. Det kommer, skat. Det kommer nu. Det håber jeg. Det kommer. Vi har et drive, som er lidt større end andre menneskers. Min ADHD har virkelig gjort, at jeg har et fuldstændig sindssygt drive inden for det, jeg drømmer om. Alting hedder noget med bogstaver i dag. Ja. Og jeg kan ikke huske den ene fra damp. For eksempel. Ja. Men den hedder i dag ADHD, og den har du. Ja. ADHD, det er en forstyrrelse i hjernen, der gør, at man har svært ved at koncentrere sig. Og du har en let Tourette. Mm. Det er en sygdom, der gør, at jeg har tics. Det er forskellige bevægelser, jeg laver med kroppen. Det har været en udfordring i min opvækst, men jeg synes, det er meget mere en fordel nu. Jeg mener selv, at hvis jeg ikke havde min ADHD, så ville jeg slet ikke være lige så kreativ og musisk, som jeg er. Du har så super kontrol over det, og bruger det på din egen måde. Det er lige præcis det, jeg også synes. I aften der skal jeg synge Danmark, som er lavet af knaks, fordi vi skal hylde mangfoldigheden. Don't fuck it up! Oh, I won't, honey! Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod Sigmund.